siger i Thomas evangeliet: Når de, som leder jer, siger til jer, se, riget er i himlen, så må himlens fugle jo være forud for jer. Når de siger til jer, det er i havet, så må fiskene jo være forud for jer. Nej, riget er i jeres indre og for jeres øjne. Når I kender jer selv, der skal I blive kendt. I skal vide, at I er sønner af den levende far. Men hvis I ikke kender jer selv, der er I i fattigdom. Og I er fattigdommen. Da oliesjejkerne skruede ned for fjernvarmen under Anker Jørgensens anden regeringsperiode, indtog barnevogne vores motorveje. Nærkontakt steg kortvarigt i popularitet. Men da araberne igen lod olien fosse, kunne intet stoppe indgangsbyen. Farvelagt fjernsynsmonologer dulmede de parcelhusinspærrede dampbørnsfantasier. Fortabte kæledragt sprøjtede banklån i de indre organer, lige netop i disse dage, hvor tavsheden trængte ind i 5A-busserne, blev der på Nørrebrogade 132 anden til venstre født en kakaofarvet dreng. Selvom han blev opkaldt efter en drabelig profet, Muhammed, selvom en kæmpe stæreflok den dag formørkede himlen over Nørrebrogade, var der ingen forventninger til dette flygtningebarn, som slog øjnene op under værftarbejdernes efterår. Muhammeds far, der nu kun barberede sig en gang om ugen, fik nogle uger efter fødslen politi til hånd. Muhammeds mor, Marcia, nægtede inden fødslen at fortælle de hvide kilder, hvordan hun havde brækket et kraveben, hvor hendes fortænder var blevet af, hvad årsagen var til de blågrønne pletter over det meste af hendes føtex-umættede fedtsyre og pustede krop. Der fandtes i kongeriget ingen tolke, der kunne tyde hendes mellemøstlige bjergdialekt. Når hun endelig forsøgte sig på dansk, forstod ikke engang hendes børn hende. Det ene jul på den barnevogn, nogen havde foræret hende, faldt hele tiden af. Hendes tidligere mand, Josef, boede på et psykiatrisk hospital, som indhyllede ham i psykofarmikatorer, der slettede nutiden med fortidens nerveskridt. De første år i Danmark arbejdede han på en bremsefabrik, som omdannede fremmede arbejderlove til bløde oprensninger. En dag flyttede fabrikken til et sultelønsland. Hvem vil ansætte en psykiatrisk ustabil flygtning med vejrtrækningsproblemer? Muhammeds far er ikke længere en mand i egen lejlighed, der kan brødføde og irettesætte sin familie. Kun en stakkel, der skændes lidt for højløb med sig selv. Han træsker målløs rundt i byen, målløs. Man tog mine oliventræer fra mig og lå mig leve med flaskeautomater, kunne han sige til tilfældige mennesker på fortovet. Medicinen dulmede hans vrede, men ikke hans savn efter hjemlandets bjerge. Danmark er fejt, det har ingen bjerge. Vinden fra bjergene kalder på mig, råbte han, når han om natten hamrede på Marcias dør, der selvfølgelig ikke turde lukke hans vrede ind. Jeg vil dø i bjergene, råbte han i en lille opgang på Nørrebrogade 132, anden til venstre. Stik dine bjergeskråt op i røven, vi er nogen, der skal tidligt op i morgen. Muhammed, hvad skal der dog blive af dig? Din ordblinde storebror klasker håndflager i rasen af asfaltbander, for knivene flinser levende ud. Din søster, der beder til en ørkenprofet, som har givet hendes kæreste svarene på alt. Din mor for aldrig lært dansk, var faktisk for gammel til endnu et barn, overknudet og sukkersyge og et af gamle vane dunkende hjerte. Din sindssyge skægstubbede far drømmer om pulveriserede bjerglandsbyer. Men når du smiler, Muhammed, fra Nørrebrogade 132, anden til venstre. Den første, der så det, var jordmoren på Rigshospitalet.
Sådan et smukt barn har jeg aldrig før bragt til verden, sagde hun og kyssede Muhammed på panden. Den anden var en mand i Netto. Han stirrede længe på Muhammed. Hvor er det heldigt at have sådan et barn. Muhammeds mor smilte tandløst genert, selvom hun ikke syntes, det var heldet, der forfulgte hende. Den tredje var en godhedsperfektionist, der uanmeldt besøgte dem i lejligheden. Bekymret over Muhammeds unaturlige gode humør. Det er ikke normalt, at et barn smiler så enfoldigt til alle. Moren påstår, at han aldrig har grædt. Skærpet tilsyn er påkrævet. Muhammed kunne læse, inden han lærte at gå. Når hans jævnaldrende spillede fodbold eller stjal knallerter, læste Muhammed bøger. Da han endelig kom i skole, væltede verden ud af ham. Profeter besatte af ugudelige løbske kvinder. Sommerslagets maskingeværskytter brækker sig ud over det varme stålløb. Indbrudstyvenes kortvarige adrenalin, hastens befriende drømmetæppe, enæggede cellers fællesskabshåb, kriselejrenes tragedieanledelse, fædrenes voldelige moderlængsel, mødernes hældersager af verdenshistoriens sande helte, resten af løgn og humbug. Lægerne frygter en elev, der ikke har brug for. Muhammed blev bortvist fra 3 skoler. Inden godhedsperfektionisterne vågnede op. Den mundre gammelkloge balladevælder skulle tvangsfjernes, inden den anormale families omsorgsvægt fik umuliggjort en afdankning. Men da statsmagtens sikkerhedssko endelig hørtes på trappen til Nørrebrogade 132, anden til venstre, og den unge, gådefulde spilopmager forsvundet. Hans mor påstår, hun ikke ved, hvor han er. Hans muskeloppumpede bror kan politiforhørende ikke slå et ord af. Og hans søster, der forelsket sig af en hellig kviklivagt, mener, at kun Allah kender opholdsstedet. Ingen kan finde hoved og hale i, hvad hans far siger. Peter har endelig sendt ham op i bjergene. I drømme hun ikke ville røbe for myndighederne, kommunikerede hans mor med Muhammed. Rygter vil vide, at nogen havde set ham på syretirul i Indien. Han var taget tilbage til sin fars bjerge. At NASA var på sporet af hans tanker. At han i Afghanistan røvede de hellige krigers våbenkaravaner og startede illegale legetøjsfabrikker i Pakistans bjerge. At han i Saudi-Arabien helede immigranternes skændede anus og jomfruhætter. At han røvede et apotek og mødte op til en af sine fars mange begravelser for at hælde en helt sæt psykofarmaka ned i hullet. Det eneste sikre er, at man i mange år intet vidste om den usædvanlige dreng. Og at Muhammed den 6. april år 2006 kl. 14.35 om eftermiddagen som en kropsbehåret mand bankede på døren til den lille lejlighed Nørrebrogade 132 anden til venstre. Da hans mor endelig var færdig med at besvime, satte Muhammed sig i en stol, hans bror havde stjålet, og vågnede først sent på eftermiddagen 2 jordomdrejninger senere. I dag ved vi, at politiets indskrænkede øje stirrede skarpt på ham. At forsvinde ud af det offentlige register i årevis er lige så mistænkeligt som stor hjælpsomhed. En musikanmelder beskrev Muhammeds rapgruppe som en hudafskrabende poesi, der blæste bladene af træerne, tiltrak sjældne fugleflokke, gav flygtede piger regnvejrsorgasmer. I et land, hvor selv hundene er registreret, var det en gåde, at han kunne leve nummerløs. Muhammed undgik al kontakt med myndigheden. Ingen nemlig det i bankkonto, ledighedserklæring, sygesikringskort. Aldrig bag han de offentlige kasser af beretning som anden end fred. Hvordan kan jeg opgive en indsigt, jeg ikke har? Hvad lever du af? Folk giver mig, hvad jeg behøver, men det er måske ulovligt. Det er forbudt at skjule noget for skat. Muhammed vendte sig grinende i døren. Alt er åbenlyst
for den, der så selv kommer med kryptisk provokerende antydninger, skrev den skattefuldmægtige. Om vinteren fyldte han sin mor og venners lejligheder med frysende hjemløse. En morgen havde han indkvarteret husvilde romanere i Stefanskirken, som menighedsrådsformand selvfølgelig fik politiet til at fjerne. De har glemt, at Jesus var flygtning, sagde Mohammed til Kristeligt Dagblad. Hvad fanden har du gang i, råbte betjenten, der arresterede ham. Han havde revet vintertøj ned fra hylderne i en modebutik. Til dommeren skulle han have sagt, butikken var fuld af tøj. De hjemløse fryser af medfølelse i forbrydelsen. Da en af hans venner lå døende af lymfekræft, lagde Mohammed sig op i hospitalsengen. Er du slægtning, spurgte sygeplejersken. Hvem er ikke det, svarede Mohammed, og holdt om sin døende ven, til kroppen var stiv og kold. Døden er smertefuld smuk, men lugten, sagde han senere, den var slem. I bussen endte Mohammed altid ved siden af en af de mest forladte. Hans lyttende ansigt slap den tørreste tunger fri. Uden præstens samtykke indtog han en søndag prædikestolen i de hjerteknustes kirke. Talte om den rådne stank, isolationen afgiver, rockernes længsel efter en fisketur med far. De ensommes ufrivillige selvmord, maskinrumsjernernes digitaliserede angst, om delfinernes ateistiske hjælpsomhed, træernes tilgivelse. Om det, der både er lykkelige bølger og smertefulde partikler. Den første berøring og det sidste slag. Om det store, uendelige bang, Guds orgasme ud i milliarder af livsglade celler. Hvorfor rubricere? Blomsten behøver ikke et navn. Det hele venter på en bænk i parken. Kassedamen i Netto-raden. De nabos kat gemmer det i sig. De unge fortrænger det, men de har det også. Konen bøjler over rollatoren ser det. Den luft, vores lunger deles om, har det. Alle vores forskellige guder har det. Digtere forsøger forgæves at sætte ord på det. Men selv uden ord er det i under overalt. Måske var det skæbnen, der den dag fik ham til at passere den nu lukkede danske bank på Nørrebrogade. På videoovervågning ser man tydeligt Mohammed vade ind i banken. Med en overraskende bevægelse tager han revolveren fra røveren. Giv ham der nogle penge, I har rigeligt af dem. Røveren løber forvirret bort med en pose beskidte papirstykker. Nogen har trykt tal på. Mohammed rakte revolveren, som var det blot et kørekort, han aldrig fik. Arme rykkede af led og alt for stramme håndjern. 1 års betinget fængsel. Hvad er du egentlig for en person, spurgte dommeren. Søn af mennesker, svarede Mohammed. Justitsmor, skrev Ekstrabladet på spisesættet. Mohammed er en held. Næste vinter var Mohammed igen mediesuspekt. Om natten tømte han supermarkernes affaldscontainer, og de aflåste klippede af dem op. Politi skrev snesevis af affaldsteorianmeldelser. Hvem er denne selvbestaltede indvandrerprofil? Hvorfor skaffede han alle de soveposer og madrasser fra? Hvem betalte husvildecentrenes leje? Så udenlandske islamister bag ham. Du er vel ikke en Jesus, der kan brødføde alle med fisk, spurgte en mand fra skat. Myndighederne lukkede det selvbestattede hjemløse center. Frosne hænder underskylder aldrig uorden i papirerne. En dag mødte han sin søster skubbende en barnevogn hen ad Nørrebrogade. Selvom hendes øjne kunne anes gennem en sprække i det importerede sorte kinesiske polyester, gentænkte Mohammed hende. Min søster, hvad skjuler du dig for? Jeg har fået fred i Allah. Mohammed rev klæde fra hendes ansigt. Med et lille skrig skjulte hun med hånden sit sæbeøje. Den nat sov søsteren og hendes lille dreng på sofaen i Nørrebrogade 132.
anden til venstre. Marcia mente barnet lignede Mohammed, som først kom tilbage til lejligheden næste morgen. Der sov hos sin mand i nat. Han elsker det, sagde han, og lagde sig til at sove. De siger, at søsteren forlod lejligheden uden den iturevne burka. Af hendes mand, der var en ret troende skægget vagtmand hos Kvickly ved Nørrebros runddel, aldrig igen lagde hånden på hende. Mange mener, at Mohammed stod bag casinobanden. Hætteklædte mængder stormede baglokalet, hvor Coca-Cola-rigerne dronemyrdede hele folkeslaget. Her svang casinobanden sine køller over de militariseredes håbløshed. Ingen kunne give politiet et brugbart signalement. Er det dig, der gør det, Mohammed? Er det godt eller skidt, svarede han. Du svarer aldrig på det, man spørger om. I spørger aldrig om det, der burde bekymre jer. Hvis nogen stod han pludselig mellem dem. Ingen fletnæve ramte ham. Som en hardcore nar, uhandler sagde i TV2 News. Han var selvsnegl. Bare hjertet uden på tøjet. Sådan en mand er det svært at gøre fortræd. Når Mohammed besøgte sin bror i fængslet, spillede de skak. Ingen var mere forskellige end de to. I starten grinede broren hurtigt. Jeg slår min overkloge bror i skak. Og liv taber du spillet, svarede Mohammed. Ingen kvinde heller, eller forstående pædagoger, havde kunnet tæmme rovdyret i broren. Selv forhørslægeren undgik hans øjne. Hele hans metalhærdede krop var dækket af tattoo-forbandelser. Fængslets kronede vørskop. Da han blev løsladt, ventede Mohammed ved fængselsporten. Røderne holdt der også en åben BMW sportsvogn. Jakob, som hed Mohammeds bror, gik med Mohammed hen til busstopstedet. Mest kendt i dag er selvfølgelig den kunsthappening på Charlottenborg, som af nogen blev kaldt et mirakel. Mohammed indtog i den store sal et fuldbyrdet McDonald's-måltid. Nogle siger, at han spiste 12,5 burger og drak 3 store Coca-Cola-flasker på under 45 minutter. Bagefter at sætte sig på et sponsoreret porcelænskumme. De flere hundrede fremmødte, her er mange særligt inviterede hjemløse, kunne bevidne, at det så ud og lød, som om han pressede og skete. At en lorteluk virkelig bredte sig på Charlottenborg, da der fik mange af de største kunstkender til at forføje sig. Da Mohammed rejste sig og trak bukserne op, så man til de tilstedeværelses forskrækkelse, at toiletkummen ikke var fuld af naturligt lort, men var proppet med 1000 kronesedler, som de hjemløse rundt og fordelte mellem sig. En langhåret grønlænder stak et bundt sedler op under næsen på en kendt kunstanmelder. Du lugter selv penge, ikke lugter lort. Til påske bad han sine venner reservere bord på Galatea-broen. Der sagde han sammen med sine 12 nærmeste. Maden og vinen var god. Snakken gik muntert om alle deres fælles bedrifter. I morgen gør jeg noget, der kan koste mig livet, sagde Mohammed og hævede sit glas. Den gode stemning var ødelagt. Hvad talte han om? Han kunne ikke forlade den. Mohammed fik måske rigeligt med vin den aften. Jeg er en kendis nu, råbte han med hævet glas. Men lytter I overhovedet til, hvad jeg siger? I skal elske jeres gade lige så højt, som I elsker jeres lejlighed. I skal holde lige så meget af den peststikkende hjemløse, som I holdt af mig. For jeg har intet gjort, I ikke kunne gøre. Hele universet er gemt i hver eneste af os. Den, der søger med lukkede øjne, skal se det. Jeg er bare en ustyrlig lejder. Løft en sten. Der er det. Kløv et træ. Der er det. Næste morgen tryllede vennerne ham. Gå ikke op i den lejlighed ved Blokkers plads. Stedet er omringet af onde øjne. Lejligheden er hadets trykkår. Frygtende er hadets mor, svarede Mohammed. En hel dag tilbragte han med den lille fanatiske flok.
Lisbeth Fransen, der boede i nabolejligheden, hvor narkosesygeplejerske på Bispebjerg, sagde til politiet, når hun først hørte højrustet skænderi, noget med, at han havde revet tørklædet af sin søster på åben gade. Men hun og andre i opgående påstod også, at der sent på eftermiddagen var fløjet en kæmpe stæreflok ud af køkkenvinduet, og at der bagefter lød som en Bruce Springsteen-koncert inde i det lille socialdemokratiske betonlejlighed. Da politiet ud på aftenen stormede terroristredden, fandt man ingen spor af instrumenter, stereoanlæg eller fjer fra en stor stæreflok. Kun kaffekopper, husholdningskemikalier, der kunne bruges til frygtelige ting. Under afhøringen sagde koranisterne, at Muhammed ikke var en af dem. Han er bare en skør kærlighedsprofet, der banker på vores dør. Vi kender alt for godt til jeres profeter, sagde den erfarne forhørsleder. Selvfølgelig er jeg en af dem, grinte Muhammed. Vi er alle selvmordsbomber, dagligdagens uskyldige massemordere. Den flaskeopstræbende ligegyldighed gør vores sofabord til slagtebænke. At nogen kunne tale så forrygt med et drenget smil overraskede selv den hårdkogte hovedskalsbarberede forhørsleder. Muhammed, du er en farlig galning. Vi har fulgt dig i mange år. Denne gang klapper fælden. Resten af historien om Muhammed er forudsigelig. De år, han var sunket i jorden, det forsvundne personnummer, fratog ham retten til unionspas. Føler du dig som dansker, spurgte fængselspræsten ham. Mere som menneske, svarede Muhammed. Justitsministeren rystede lidt på hånden, sagde senere, at folkestemningen ikke gav ham noget valg. Støttedemonstrationerne for Muhammed var ret store, men det var terrorhistorien også. Man siger, at han i en mellemøstlig stat blev overgivet til kakkeklædte folk. At torturen som altid var virkningsløs. Amnesty oplyste, at han døde korsfæstet til et træmmevindue med elektroder fæstning til tændinger, brystvorter og kønsdele. Vagter fortalte senere til Al Jazeera, at himlen blev såret af en stor stæreflok den dag, de begravede ham. I en massegrav uden for fængslet, tæt på hans fars bjerger. Muhammed er her, har nogen malet med blåt på Assistenskirkegårdens gule mur. Rygtet siger, at nogen har set ham på et værtshus på Nørrebrogade, hvor han uden penge på lommen gav en omgang. Og for en uge siden dukkede en graffiti-tekst op på en gavl på Nørrebrogade. Ingen forstår, hvordan han kunne gøre det, sagde en erfaren aktivist i Deadline. Den gavl var for en hver graffiti-malet et uovervindeligt Mount Everest. Røde Malik forsøgte at styre det ned til et liv i en rullestol. Mest opsigt vagte dog selve den korte tekst på gavlen, der var underskrevet af Muhammed. Alle kronikører tog afstand fra den. Ingen avis bragte fotos af blasfemi. På Facebook førte den til en grovkornet debat om misbrug af ytringsfrihed. Meningseksperter krævede den bortrenset. Om vi så skal rive huset ned, så skylder vi vælgerne at fjerne den slags, udtalte overborgmesteren i TV-avisen. Så Muhammed lever stadig blandt os. Måske vil en stæreflok igen slå ned på Nørrebrogade. Måske vil han igen en dag komme og få drømme levende og døde til deres eget liv. Tak.